er der galt med den gamle dame? Mormor! Er der noget i vejen? Nej, min pige. De ser temmelig blege ud, mamma. Vil du have lidt isvand? Det er meget venligt, men jeg vil gerne sidde her et øjeblik. Mormor, hvad er der i vejen? Vær sød og gå. Jeg ønsker bare at være i fred. Er det mig, mormor? Det er ikke dig, Jennifer. Det er skibet. Den snobbede Avis, som kommer fra en rig familie, og som tror, at hun skal på en luksustur med cruiseskibet Queen Mary. Højgravid Margaret, som har forladt sin far og 4 brødre i sin mosters varetægt og smuglet sin gamle hund Piv med ombord. Den dristige teenagepige Jean, som hverken kan læse eller skrive. Den kompetente sygeplejerske Frances, som giftede sig til en flugtvej fra Australien og hvis brød fortid indhenter en undervejs. Men mormor, det er jo bare et skib. Nej, Jennifer, der tager du fejl.